velkommen til den her video. I dag skal, eller i hvert fald nu, fordi jeg har lavet flere videoer, men i hvert fald, jeg vil bare lige sige noget. Og det er, at jeg har lavet en ny kanal, altså en ny kanal, og det er en gamer-kanal. Og så er det, at den hedder Gamer Guys. Og så, ja, der er mange, der hedder Gamer Guys. Altså, virkelig mange, jeg har søgt på det. Der var virkelig mange. Men ja, så må jeg kigge lidt, og så se, om I kan finde vores kanal med Gamer Guys. Og så, ja, så er det bare det. Eller husk, søg på den kanal. Hej.